Ja, jo, tak, Lilian. Vi ses. Ej. Nu laver du ikke noget, når jeg er væk, vel? Nå, det... Altså, folk brokker sig jo meget over, at det her folkemøde er blevet så elitært, og det er alle dem, der kender hinanden, der kender hinanden. Så nu har jeg tænkt mig at importere en rigtig bornholmer, min onkel Kai. Ja, men vi kører til folkemødet. Oh, har vi nu noget musik med, Kai? Har vi noget af dit musik med? Åh, oh, hvis der er noget, har været på Bornholm og med, og med, og fint pilleflet. Jeg havde overvejet, at jeg skulle være lidt mere tjekket i år at have rygsæk med. Ja. For jeg havde jo rullekuffert med til Roskilde Festival. Ja. Og det synes min datter var det dummeste i verden. Rosengården, det ligger i Rosengård. Hvad hedder det? Jeg hedder Kai Munk, og jeg er til folkemøde i Allinge sammen med min bror herovre, eller jeg er onkel til ham altså på ønsk. Og hvad det hedder, vi skal have et par hyggelige dage her sammen. Hej Jacob. Det er jo Sten og Pede. Det er Team Tvilling. Har du hørt om dem? Ja, jeg forsøger. Skal vi over og sige hej til dem? Ja, det kan vi da godt. Det går noget lang tid siden. Hej Sten. Undskyld, jeg hedder Kai. Jeg har følt dig i fjernsyn sammen med din bror der. For mig er det en stor fornøjelse. Jeg har haft meget med handicappet og jord selv. Ja, det bliver svært at komme til. Vi kan ikke komme derned. Nej. Det tror jeg ikke, vi kommer. Han kommer. Hun kommer jo også meget for at lave cykel nu. Nå, hun kommer for så jeg tjekker. Nej, det er jo borgmester Vinnie Gråsbøl, der er i gang. Men hun får altså repareret sin cykel hos Kai hjemme i garagen. Nå, men der kan vi få mælk kende, du. Der kan vi få kaffe. Ja, og mælk. Måske... Kan du se det? Jeg skal svære en gøl over. Jeg skal være kaffe, du. Den er god. Jeg skal ikke have mere. Konservativ kaffe? Ja. Så. Men det er sjovt at have. Han virker ikke så stor, når man siger, at han virker stor, når man siger, at han er fjernsynet. Han er større i fjernsynet? Ja, det synes jeg. Ja, er det ikke godt med jer? Nej, det er han jo ikke, men... Han ser ikke så stor ud, Pape. Ja. Nå, så må vi have lov at have en børske herovre. Ja, det er flot. Jeg tager to til den unge mand der. Tak for det. Så tager jeg to til mig, min fotografen, og så to til mig selv. Det var bare det. Tak for det. Jo, men han går der og fotografier. Tre fadøl for en hund. Det der er i orden. Reimer Bo, hvad fanden er det for en havehat? Det er ikke en havehat. Det er en havehat. Det er en porkrej. Det er en jazzhat. Jeg vil gerne have lov at hilse på dig. Jeg ser dig i fjernsynet. Ja. Vi følger med, og vi er efter en lille lykkehjul. Sidste gang, jeg så dig. Det er min onkel Kai, som jeg fortalte om. Jeg er Bornholmer. Ja. Der findes jo nogle stykker af dem. Ja, det er rart at møde dem. De kan godt forsvinde lidt i mængden. Ja, især på sproget jo. Du er folkelig. I mine øjne er du meget folkelig. Er der ikke i tanken? Ja. Det opfatter jeg som et hæderstegn. Nu så er jeg næste gang ham der. Har jeg hils på? Ja, det er godt. Det er godt, folk. Så jeg samler, så når jeg kommer hjem, så viser min kvinde, hvad jeg laver hele dagen. Han har fundet en ung dame, der serverer cremant, og så er der ligesom ikke rigtig nogen vej tilbage. Ja, det er som Ingen siger. Jeg har lige fået en halv balle. Jeg vil meget hellere tale af damen med tøj på det. Det har været meget sjovt. Hårdsputter, nøgne mennesker! Det er vejen frem! Mine damer og herrer!